Hvordan skaber man sikkerhed uden at give køb på grundlæggende frihedsrettigheder? Det har vi i DEO skrevet en bog om, Sikkerhed i et åbent Europa, som dykker ned i det her sikkerhedsspørgsmål, som er høj politisk prioritet i EU lige nu, efter en række terrorangreb i Europa. Vi ser på den særaftale, som Danmark lige har fået, og hvad den betyder i forhold til dansk politis mulighed for at samarbejde med de andre europæiske lande. Et øget sikkerhedshensyn er ikke omkostningsfrit. Og derfor ønsker vi med denne bog og debatmøder rundt i landet at debattere, hvordan vi skaber nødvendig balance mellem sikkerhedshensyn på den ene side og frihedshensyn på den anden side. Hvad er Danmarks status i Europol med den nye særaftale? Du kan også blive klogere på de mange registre og databaser, som EU bruger i kampen mod kriminalitet og terror.